Escape, kapitel 1, hverdagen. Høje, smukke mennesker overalt, hvor du kigger. Men aldrig så smukke som folk i modemagasinerne. Urealistisk høje og tynde mennesker, som man tydeligt kan se er photoshoppet. Hvornår er der efterhånden et billede, som ikke er photoshoppet? Men alligevel æder folk det råt og ønsker sig inderligt at ligne det med de for spiseforstyrrelser og plastikoperationer. De propper sig selv med giftstoffer for at virke friske, udhvilet og glade, mens de i virkeligheden går og skriger indeni af en uudholdelig smerte af tonsvis af sminke, selvom ingen har urenheder længere, og er så ukomfortabelt tøj, at man knap nok kan bevæge sig. Men det er lige meget, så længe man er køn. Det er til at brække sig over. Men ingen siger noget. Der er nok nogen, der heller ikke kan holde det ud. Ligesom mig. De tier bare. Ligesom mig. Vi er så frygtelig bange for at stå udenfor. For at være fejl, selvom vi alle er fejlfrie. Vi ved det jo godt. Men vi har bare så travlt med at tjekke ud, hvad det er, de andre laver. Og hvad for noget tøj, de er på. For ikke at stå udenfor. For ikke at lave fejl. Men i virkeligheden, så er der jo en, der starter tråden. En, der står udenfor. Og enten så bliver det en fejl, eller så bliver det en trend. Men hvem siger, at det vi alle gør ikke er en fejl? Huha, nej, sådan er der ingen, der vil tænke. For hvordan vil en verden fuld af fejl dog være? Forfærdeligt vil de fleste nok svare. Nok også mig. Men indeni vil jeg skrige, perfekt! Givet min indre stemme var stor nok til at kunne komme ud af min mund. For i virkeligheden så har vi jo alle fejl. Og hvis alle bare vil indrømme deres fejl, vil vi jo ikke have så travlt med at være andre, og så kunne vi bare være os selv? Vil det ikke være fantastisk? Prøv at tænke over det. Der er nok ikke nogen, der har stor nok fantasi til det. Jeg satte mig forsigtigt på min stol bagerst i klasselokalet og tog min notesblok op. Jeg satte min fødder op på stolen og lagde blokken på min lår. Derefter begyndte jeg at skitsere en skov. Et par få elever kom ind lidt efter lidt. Og præcis 5 minutter før timen startede, kom halvdelen af pigerne ind i klassen som en stor lukket gruppe og satte sig. Lige efter kom vores lærer, fru Cibola, ind. Godmorgen, sagde hun, som hun siger det hver dag. Glad, men nærmest som en robot. Vi sagde alle godmorgen tilbage til hende, og typisk af mig, så kommer jeg til at sige det lidt senere end alle de andre. En lille fejl, men de vil bemærke det. Hun tog en bunke papir op fra hendes skuffe og gav det til de forreste, som sendte det videre til os andre, helt uden ordre på det. Hverdagen er efterhånden blevet så ens og kontrolleret, at jeg er ved at blive sindssyg. Jeg har virkelig brug for at komme væk. Escape, kapitel 2, skoven. Jeg bladrede igennem en af mine mange historiebøger, som jeg sad på vej hjem i toget. Jeg undgik så meget som muligt at læse i modemagasinerne. Men man var nødt til at følge med på en eller anden måde. Fortidens historie fascinerer mig rigtig meget. Hvordan alting vil gentage sig, lige meget hvor mange gange man forsøger at undgå det. Kampen om en perfekt verden har fundet sted så mange gange før, bare på forskellige måder, da ingen rigtig kan sige, hvad det perfekte i virkeligheden er. Nu har man efterhånden fundet svaret. Men hvor længe vil det være? Og hvor lang tid går der, før man får svar på, om det virkelig er lykkes for nogen fejl at flygte fra de hvide vogtere og leve i skjul ude i verden? Så snart jeg kom ud af toget, tog jeg en anderledes sti end de andre. For selvom jeg ønsker at være en del af dem, ønsker jeg også at være min egen. Jeg havde taget den her sti et par gange før. Man drejede af, før skoven kom, men i dag fortsatte jeg. Jeg stoppede kort op, før jeg trådte ind og betragtede skovens høje, smukke træer og farverige bund. Jeg trak på smilebåndet over at være sådan et fredfyldt sted. Jeg lukkede mine øjne og tog en dyb indånding. Derefter tog jeg en snoretur rundt. Da jeg åbnede mine øjne igen, stod jeg foran den smukkeste blomst, jeg nogensinde havde set. Jeg tog straks min notesblok frem og begyndte at tegne den. Som jeg sad koncentreret om at få hvert et enkelt frø med på tegning, fik jeg øje på noget underligt i baggrunden. En mærkelig mangefarvet firkantet ting. En slags stor skurvogn med masser af graffiti. Noget man ikke rigtig ser længere. Jeg blinkede i forvirring et par gange for at være sikker på, at jeg ikke så syner. Ganske rigtigt, den var der. Tænk, at noget så grimt fik lov til at stå i så pæn en skov. Af en nysgerrighed, jeg ønskede, jeg ikke havde, begyndte jeg at gå hen imod den.
med forsigtige skridt og et undersøgende blik. Den havde både vinduer med tilbagetrukket gardiner og en lukket dør. Jeg rakte ud efter håndtaget, og i et øjeblik tøvede jeg. Min mave trak sig tilbage, og mit hjerte pumpede så kraftigt, at det føltes som om det sad i mit hoved. Døren bandt, og i et kort øjeblik troede jeg, at den var låst, før døren gik op. Der var mørkt, men der var helt klart noget derinde. Jeg trådte forsigtigt ind og kiggede mig omkring. Det knirkede under mig, som jeg tog det lille trin op. Jeg nåede at få øje på en tæppebeklædt sofa, før noget kastede sig hen over mig, og jeg blev presset ind imod en reol med en voldsom, men menneskelig kraft. Jeg ville have skræget, hvis det ikke var for den hånd, der blev presset imod min mund. En lyskegle faldt hen over et ansigt i det fjerne. Det var en dreng. Lyset faldt skråt langs hans ansigt og afslørede hans lysende blå øjne og hans tystende hånd foran munden. Man kunne akkurat lige se, at han manglede sin lillefinger. Jeg prostede og klynkede, men stod helt stille og stirrede på det smukke ansigt. Er du alene? Jeg nikkede, så godt som jeg nu kunne. Derefter fjernede han hans hånd fra min mund. Hvad laver du her? Spurgte han i en meget bestemt tone og et knivskarpt blik. Jeg var nysgerrig, sagde jeg så stille, at man næsten ikke kunne høre det. Han satte hans ansigt helt hen til mit. Det var helt mørkt, men jeg kunne tydeligt se hans blå øjne. Forsvind, hviskede han til mig. Jeg fik mast mig væk fra ham og satte straks i løb. Jeg lagde først mærke til, at jeg havde tabt min notusblok hos ham, da jeg havde nået skovens ende. Escape, kapitel 3. En fejl. De lysende blå øjne stod stadig lige så klare, som hvis han havde stået lige foran mig. Mørket havde lagt sig, og nattens lyde gik sin gang, trods jeg lå lys vågen. Jeg kunne ikke få hans ansigt til at fjerne sig fra mit indre blik. Han var en fejl. Han var virkelig en ganske ægte fejl. De fandtes virkelig. Eller havde jeg set forkert i mørket? Jeg måtte vide det. Jeg vidste, jeg ikke ville få ro, før jeg vidste det. Desuden havde jeg også glemt min notusbog der. En udmærket undskyldning for at vende tilbage. Skolen gik sin gang, som den altid gjorde. Ens, kontrolleret, perfekt. Vi er blevet så vant til vaner, at vi ikke længere stiller spørgsmålstegn ved det. Vi gør bare, som vi får besked på. Vi føler os trygge, så hvorfor skulle vi stille spørgsmålstegn ved det? Endnu et spørgsmål, jeg aldrig får svar på. Togturen hjemad virkede længere end normalt, og menneskene omkring mig virkede truende og måske endda farlige. Det var som om, de kunne gennemskue mig, læse mig som en åben bog. De vidste, hvad jeg ville. De vidste, hvad jeg var på vej til. De kendte til min fejl. De kendte til ham. Jeg rystede det af mig, som jeg forlod toget. Stien var som ny, men stadig bekendt. Ligesom dagen i dag. Noget nyt var på vej, og det gav mig en utryg klump i maven. Men jeg fortsatte. Det utrygge skulle ikke have lov til at stoppe mig. Jeg stillede mig i et åndeløst sekund og beundrede den grimme skurvogn. Hvilke hemmeligheder holdt den egentlig? Jeg tog fat omkring det rustne håndtag og tog en dyb indånding. Nu skete det. Den knirkede genkendeligt som i går, og bandt et kort øjeblik, før den gik op. Der var aller mørkt og stille. Jeg tog et forsigtigt skridt indenfor. Denne gang fik jeg et ordentligt blik på den slidte brune sofa, med et gråt tæppe smidt henover, før døren bag mig gik i med et smæk, og jeg hoppede forskrækket frem, for derefter at kigge tilbage. Bag mig stod drengen med de lysende blå øjne. Hans hånd hvilede stadig på døren. Hvorfor er du her? Spurgte han bestemt og vredt, men ikke i et tonefald, der skræmte mig. Min notusblok, fik jeg fremstammet med en pipende ynkelig stemme. Han slap døren og tog min notusblok op fra et slidt sofabord og rakte mig den med venstre hånd. Dumt og dristigt tog jeg ikke fat i min notusblok, men i hans håndled og trak ham nærmere for at studere hans hånd. Han tabte min notusblok i bevægelsen. Jeg havde ikke set syner. Han manglede virkelig hans lillefinger. Du er jo en fejl. Uden tøven fik jeg sagt ordene og fortrød det med det samme, da han trak sin hånd tilbage. Ja, stik du af og fortæl det til alle dine venner, og inden for meget kort tid vil jeg så have de hvide vogtere i nakken af mig igen, og så vil jeg blive nødt til at flygte igen. Jeg nikkede kort og pegede derefter på min notusblok. Jeg vil bare gerne have min notusblok. Det var en løgn.
men det behøvede han ikke at vide. Han stod mundlam og kiggede på mig, mens jeg samlede min notesblok op. Er du ikke bange for mig? Jeg kiggede på ham med et uskyldigt blik og rystede kort og anspændt på hovedet. Men jeg er jo fejlfødt. Det er jo ikke din skyld, sagde jeg stille og en smule fortrydende. Nej, det er ingen af fejlenes skyld. Jeg havde en ven, hvis ekskæreste blev så sur på ham, at hun skar en af hans fingre af, så han ville blive dræbt af de hvide vogtere. Det er jo totalt uretfærdigt. Jeg havde fået min stemmes kraft tilbage. Velkommen til min verden. Stilhed bredte sig, og i et tidsløst øjeblik stod vi uforståeligt og kiggede hinanden i øjnene. Sådan stod vi, da det gik op for mig, hvad det var, jeg havde gang i. Jeg må hellere gå, fik jeg mumlet mig frem til, og greb straks døren og skyndte mig hjem. Escape, kapitel 4. De blå øjne. Jeg smed min notesblok på mit skrivebord, så snart jeg var hjemme. Jeg satte mig og begyndte straks at bladre i den for at finde en tom side. Jeg havde endelig besluttet mig for at tegne drengen, da hans ansigt blev ved med at stå lysende klar for mig. Især hans krystalblå øjne, hans markante kindben og det brune hår med et gyldent skær. Han var utrolig smuk, selvom han var en fejl. Som jeg bladrede hurtigt igennem min notesblok, som jeg havde gennemgået tusindvis af gange, fangede mit øje noget nyt. Fine, velplacerede og dynamiske streger prægede mit papir og formede en føniks. Med store øjne betragtede jeg det mesterværk, som lå på mit bord. Han havde tegnet i min bog. Det måtte være ham. Hvem skulle det ellers være? Han er jo vildt god. Jeg greb mit penalhus og tog min notesblok og tog atter afsted. Under hele turen derhen pumpede mit hjerte så højlydt, at det dunkede i mit hoved. Og jeg havde en intens kamp med mig selv, om at jeg måske bare skulle vende om og lade spørgsmålet stå ubesvaret. Stoppe det her nonsens, før det var for sent, før jeg fik blandet mig ind i noget, jeg ikke kunne komme ud af igen. Kampen stoppede først, da jeg tog fat om håndtaget og trak ned, for derefter at høre de velkendte knirkende lyde. Nu var der ingen vej tilbage. Han rejste sig hurtigt fra sofaen, da døren langsomt åbnede sig. Han stillede sig i lyskeglen fra døren og kiggede på mig. Det her havde jeg ikke gennemtænkt. Min mave trak sig sammen. Hvad laver du her? Hans stemme var stille og spørgende. Han stod helt stille i lyset og betragtede mig. Nu fortrød jeg det. Jeg sank en gang. Han tog straks fat omkring min arm og trak mig indenfor. Du må ikke blive set, sagde han, som han trak mig ind og hen til en af hans sofaer. Derefter lukkede han døren igen. Jeg satte mig ned og så ned i gulvet. Han satte sig hen foran mig på det lille slidte sofabord. Jeg ville vide om... Jeg fik øjenkontakt med ham og gik derefter i stå. I stedet for at forsøge at fortsætte, rakte jeg ham bare min notesblok. Han kiggede kort på den og smilede derefter. Undskyld, jeg har tegnet din bog. Det er så længe siden, jeg har haft ordentligt papir til at tegne på. Han rejste sig igen og gik hen imod det lille køkken, der var i den modsatte ende af lokalet. Først der fik jeg rigtig set, hvordan skurvognen så ud. Der var to brune og slidte lædersofaer med grå tæpper henover. Et lille sofabord, lavet ud af træ, der så ud til at kunne falde sammen hvert et sekund. En mørkebrun reol med ødelagte vinduer i. Et lille falmet gul køkken med en køkkenø, der skilte stue og køkken. Ved siden af et lille klam køleskab var der en gang indtil noget, jeg ikke kunne se, hvad var. Du kan bare rive den ud, hvis du ikke kan lide den. Den er jo vildt smuk, frembrød jeg begejstret. Måske lidt for meget. Jeg følte mig lidt pinligt berørt over mit udbrud, så jeg trak mig lidt tilbage igen. Mange tak, sagde han smilende. Jeg er glad for, at du kan lide den. Du er virkelig dygtig. Han lyste op som et julelys af glæde. Jeg kan da godt lære dig mine metoder. Han virkede slet ikke så farlig og ondskabsfuld, som folk siger om de fejlfødte. Dem vil jeg da meget gerne lære. Han satte sig hen ved siden af mig i sofaen og fandt en ny side frem, mens jeg fandt mit penalhus. Jeg hedder forresten Aiden. Jeg hedder Cassandra.
Sammen sad vi længe og viste hinanden metoder og fortalte om forskellige tegneidéer. Vi sad så længe, at mørket faldt på, og der tog jeg hjem igen med en god fornemmelse i maven og et smil på læben. Jeg efterlod min notusblok hos ham, da jeg vidste, at jeg før eller senere ville vende tilbage. Escape, kapitel 5. En skygge. Velplaceret og gennemtænkte streger pyntede mit arbejdspapir. Jeg øgede mine nye teknikker hver gang muligheden bød. De teknikker, Aiden havde vist mig, blev efterhånden nemmere og nemmere at huske og udøve. Jeg havde fuldstændig undervurderet ham. Fejlbedømt ham. Tænk, jeg kunne også lave fejl. Jeg havde efterhånden været hjemme hos ham et par gange. Jeg fik fortalt om hans fortid. Hans mor, Myra, havde forelsket sig i en fejlfødt dreng, som hun endte i seng med. Han fortalte mig, at fordi hun var under 18 dengang, så kunne hun ikke fortælle nogen om hendes graviditet, og derfor stak hun af. Ikke engang hans egen far ved noget om hans eksistens. Myra og Aiden havde levet på flugt sammen i 6 år, indtil den aften, hvor hans mor blev slået ihjel. Jeg husker så klart, hvordan han fortalte mig om det. Fra Aidens synsvinkel. Min mor og jeg havde søgt tilflugt i en campingvogn, der stod i en baghave, hvor ejeren ikke var hjemme. Vi havde trukket gardinerne for, men man kunne stadig tydeligt se den mørke skygge. Jeg ville have skræget, hvis hun ikke havde holdt mig for munden. Hun trak mig helt ind til sig og hviskede, at jeg skulle være stille. Jeg holdt mit vejr, som flere skygger kom forbi vinduet. Jeg kunne høre skridt udenfor og mærke min mors varme ånde i nakken. Verden stod stille i et kort øjeblik, før døren blev sparket ind, og rum blev ødelagt af mit skrig. Det var et så skrækkeligt skrig. Det kunne få hårene til at rejse og roderne til at klire. Min mor skubbede mig til siden, ned mod en madras og rejste sig selv op. Det hele var en smule utydeligt, men min mor gik imod de hvide vogtere. Der blev udvekslet skub, slag og skud. Trods mit uklare syn, så husker jeg skuddene tydeligt. De var urealistisk høje og lyse. Jeg husker ikke, hvor længe det varede. Jeg husker kun den urolige stillhed, der pludselig brød ud, og blodet, der bredte sig ud på min mors bluse. Der gik verden for alvor i stå. Derefter rettede de pistolerne imod mig, som jeg sad lammet af skræk. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg kom ud af den campingvogn. Jeg kan bare huske, at jeg løb, mens der blev skudt efter mig. Jeg faldt med noget at kravle ind i en busk. Jeg stirrede i chok, mens jeg løb forbi mig. Derefter gik min verden i sort, og jeg vågnede op i den samme busk. Klokken ringede og vækkede mig af min dagdrøm. Jeg havde ikke hørt et eneste ord af, hvad der var blevet sagt. Jeg ignorerede min lærer, stigeren, som jeg forlod klassen. Jeg havde aldrig deltaget særlig meget i timerne, men jeg er bare blevet mere fraværende, end jeg plejer, og det kunne ses. Jeg lod min historiebøger ligge i min taske på vej hjem, men kiggede i stedet for i min notusblok. Jeg var holdt op med at efterlade den hjemme ved Aiden, da han alligevel vidste, at jeg ville komme igen. Han vidste, at jeg ikke var bange for ham, men at jeg nød hans selskab. Den knirkende lyd fra hans dør gjorde mig ikke længere nervøs. Jeg glædede mig til at se ham igen, og høre mere om hans fortid, høre mere om fejlene. Hey! Jeg smed min taske hen imod hans sofabord. Vores mange tegninger pyntede nu hans vægge, så man næsten ikke længere kunne se det krakelerede tapet. Han kiggede på mig med et uroligt blik. Hvad så? Spurgte jeg bekymret. Jeg så en skygge. Han kiggede mig direkte i øjnene. Det har set mig. Hans stemme gik over og blev panisk. Hvem? Var jeg så dum at spørge om, da jeg blev forvirret over den anspændte stemning. De hvide vogtere. De har været her. De har set mig. Han var helt panisk i det ene øjeblik, og i det næste så han på mig i et øjeblik stillhed. Cassandra, jeg bliver nødt til at tage afsted. Mit ansigt vendte sig i forvirring og sorg. Hvad? Hvorhen? Det ved jeg ikke, men jeg kan ikke blive her. Escape, kapitel 6. Afsted. Jeg stirrede åndeløst ind i hans øjne i et tidsløst øjeblik. Jeg var lammet af chok. Jeg benægtede, at jeg havde hørt rigtigt, for det kunne ikke være rigtigt. Han kunne ikke bare forlade mig sådan. Han kunne ikke bare træde ind i mit liv, forandre alt, og så forlade mig igen.
efterlade mig i denne urealistiske verden, hvor han var den eneste, der virkede ægte. Han havde fået mig til at stoppe op og se på mig selv og acceptere, hvad jeg så. Fået mig til at indse, at man sagtens kunne være et fantastisk menneske og have et dejligt liv, uden at være perfekt. Han var ikke længere bare en eller anden tilfældig fejlfødt dreng, der boede i en skurvogn gemt ude i skoven, som lærte mig at tegne. Han var så meget mere. Men du har jo ikke nogen steder at tage hen. Min stemme var skrøbelig og sårbar. Det har ikke stoppet mig før. Hans stemme var kold. Men han flyttede ikke sit blik fra mit. Det var som om verden gik i stå, som vi stod der, mens hans blik havde mit. Men dengang var der ikke nogen glæde, som der plejer at være. Dengang blev alting koldt. Men så startede verden op igen, i en urealistisk fart. Han fandt en gammel slidt og grøn rygsæk frem fra det eneste værelse, der var i skurvognen. Han gik frem og tilbage, mens han pakkede diverse ting. Tøj, dåsemad, vandflasker. Jeg stod stadig som sømmet fast i gulvet, mens han farede rundt omkring mig. I total forvirring, så stod jeg der bare, og ville ønske, at jeg kunne sætte verden i stå, i et forsøg på at forstå. Aiden? Min stemme var meget svag og utydelig. Aiden? Han hørte mig stadig ikke. Jeg tog hans ene hånd, og endelig stoppede han op. Han kiggede mig dybt i øjnene. Cassandra, sagde han undskyldende. Cassie. Selvom han forsøgte at skjule det, kunne jeg se sorg i hans øjne. Han tog min anden hånd. Jeg er virkelig ked af det. Han kærtegnede blidt min kind. Jeg forventede, at der når som helst kunne komme en tåre ned af min kind. Han kyssede mig kort, og derefter åbnede han døren, og så var han væk. Jeg stillede mig i dørkarmen i fortvivlelse, mens tårerne løb ned af mine kinder. Mit hjerte bankede kraftigt, og verden var helt omtåget. Jeg var så forvirret. Min knæ var ved at bukke under, så jeg kæmpede for at holde mig oppe. Det måtte ikke være slut. Jeg ville ikke tilbage. Han måtte bare ikke forlade mig nu. Jeg satte begge mine hænder op imod dørkarmen og råbte i desperation. Aiden! Derefter satte jeg i løb efter ham. Escape, kapitel 7, bilen. Mit blod pumpede kraftigt rundt i min åre, og mine ben blev tungere og tungere for hvert skridt. Min brystkasse brændte, og jeg kunne næsten ikke få vejret, men jeg fortsatte målrettet imod Aiden. Han var kun få meter foran mig. Det begyndte at sortne for mine øjne. Lys og mørke skiftedes ukontrolleret, og før jeg vidste af det, ramte jeg jorden med et kraftigt fald og udstødte et smertefuldt hyl. Mørket begyndte at overtage mit blik. Jeg kunne mærke, at nogen tog fat i mig og ruskede i mig, men ellers kunne jeg intet fornemme. Min lugte- og høresans var forsvundet. Jeg kæmpede for at holde mig ved bevidsthed. Jeg så kort Aidens ansigt for mig, før mørket vandt. Duften af rusten metal var det første, der kom til mig. Derefter synet af en snavset form for vindue. Lyset kunne akkurat lige finde sin vej igennem snavset og oplyse det lille rum. Jeg kørte min hånd langs mit underlag. Det var blødt, men beskidt. Jeg satte mig forsigtigt op og kiggede omkring. Jeg befandt mig i en gammel bil, men hvordan jeg var endt der, kunne jeg ikke huske. Jeg betragtede mine nye omgivelser. Man kunne intet se igennem det snavsede vindue, og derfor kunne den ikke afsløre bilens position. Aiden? Sagde jeg spørgende, men så lavt at kun jeg ville kunne høre det, hvis der havde været andre til stede. Døren foran mig åbnede brat, og jeg trak mig skræmt tilbage og skulle lige til at skrige, da jeg opdagede, at det var Aiden. Jeg åndede lettet ud. Godt at se, du er vågen. Han smilede til mig, som om intet var hændt. Kom bare med ud. Jeg trådte ud af bilen, kun for at se, at vi stadig befinder os i skoven. Luften var fugtig, men frisk. Mørket var faldt på, men man kunne stadig se, at træerne stod tættere end ved skurvognen. Derfor gættede jeg på, at vi var længere inde i skoven. Der var blevet lavet et halvtag til bilen ud af et gammelt slidt gråt tæppe og to træer.
På jorden stod der et tændt bål og to træstubbe ved siden af. Jeg kiggede nysgerrigt og forsigtigt på Aiden, som stod venligt og smilede til mig, mens jeg undersøgte det nye sted. Min mor og jeg har søgt lejr her mange gange før. Stedet gav mig myrekryb, trods det var ret hyggeligt. Jeg har varmet noget tomatsuppe. Han rakte mig en kop fyldt op med en rød væske. Jeg tog taknemmelig imod det og slubrede det i mig. Jeg havde slet ikke lagt mærke til, hvor sulten jeg egentlig var. Cassie, det er meget hyggeligt det her. Bålet blev reflekteret i hans smukke blå øjne. Men det går jo ikke. Hans stemme var helt rolig og venlig, som om han talte til en total fremmed. Hans ord skar mig i hjertet. Men ikke noget men, Cassie. Mit blik faldt på jorden. Jeg blinkede for at holde tårerne tilbage og sank en gang. Min hals, som før var varm og tilfreds, var nu tør og gjorde ondt. Jeg ville ikke græde. Jeg ville vise ham, at jeg ikke var sølle ligesom de andre og ynkelig ligesom de andre. Jeg ville vise ham, at jeg ikke var som de andre. Jeg åbnede munden, men ingen ord kom ud. I morgen følger jeg dig ud til kanten af skoven. Derfra skal du selv gå. Jeg pressede mig selv for at holde min vejrtrækning normal og ikke bryde ud i gråd. Jeg tog en dyb indånding og sank endnu en gang. Okay. Jeg kiggede igennem min tår direkte ind i hans øjne. Jeg nikkede en gang. Det er en aftale. Derefter satte jeg min kop ned på jorden og gik ind i bilen igen. Escape, kapitel 8, ønsket. Aftenen virkede utrolig lang. Mørket var faldt på, men jeg kunne ingen ro finde i stilheden. Jeg sad sammenkrøllet inde på forsædet af den rustne bil med en dårlig fornemmelse i maven. Tanken om at skulle forlade Aiden var ikke faldt på plads. Den svævede ude i den blå luft. Der lå bagerst i mit hoved og gjorde det tungt. Det virkede helt urealistisk. Søvnen havde aldrig været så svær at fange. Den ujævne skovbund gjorde det kun sværere at gå. Min krop var øm, og mit blik var ufokuseret. Tanken var ved at finde sin plads, og tårerne sneg sig frem i min øjenkrog, men jeg nægtede at lade dem vise sig. Aiden stoppede op foran mig. Han kiggede mig i øjnene. Man kunne også se smerten i hans øjne. Han ønskede heller ikke at sige farvel. Han fjernede hurtigt sit blik igen for at skjule sine følelser. Han vidste, det måtte være sådan, mens jeg benægtede det. Han tog en dyb indånding for at holde det hele tilbage. Så, sagde han. Jeg fangede af dig hans blik. Min hals snørrede sig sammen, og tårerne slørede mit blik og løb ned langs mine kinder. Tiden gik i stå, som vi stod der. Hånd i hånd. Ingen sagde noget. Men vi vidste begge to godt, hvad der ville ske. Jeg kunne se på ham, at han kæmpede for at finde ord. Jeg kastede mig ind i hans favn og lod tårerne piske ned. Jeg klemte mig ind til ham og ønskede aldrig at give slip. Ønskede ikke at give slip. Give slip på friheden og drømme om et sted, hvor det uperfekte var det rigtige. Ønskede ikke at give slip på den eneste, der elskede mig for hvem jeg i virkeligheden var. Det er på tide. Hans stemme kæmpede om at forblive stabil. Jeg klemte mig endnu tættere ind til ham, men han trak sig væk. Han kærtegnede blidt min kind. Det er det bedste. Jeg kastede mig om hans nakke igen og satte mit ansigt mod hans hals og mumlede. Nej, nej, nej. Gentagende gange. Det ene nej blev mere hysterisk end det andet. Han tog mig om livet og prøvede at trække mig væk. Jeg elsker dig, mumlede jeg ned i hans nakke. Derfra stoppede han på sit forsøg, og i stedet holdt han om mig. Cassie, det er for dit eget bedste. Jeg trak mig en anelse ud, så jeg kunne se ind i hans lysende blå øjne, som er der mindede mig om håb. Du ved ikke, hvordan det er at leve derude. Det er et hårdt og risikofyldt liv. Jeg snøftede en gang, inden jeg svarede ham. Du har heller ingen anelse om, hvordan det er at bo blandt de perfekte. Du ved ikke, hvordan det er at leve under et konstant pres. Altid skulle se perfekt ud. Altid skulle leve perfekt. Som jeg fortsatte, understregede jeg kraftigere min egen begrundelse for, at jeg ikke ville vende tilbage. Jeg vendte tilbage til verden igen ved at give ham et ordentligt kys. Tving mig ikke til at vende tilbage dertil. Bønfaldt jeg ham. Min stemme var ynkelig, og det samme var jeg. Men Cassie, sagde han, mens vi kyssede igen og igen. Det er alt for farligt. Jeg tager gerne chancen. Vi holdt inde i et kort øjeblik.
så længe jeg er sammen med dig. Han kiggede på mig, ikke med et tilfreds blik, men med et blik, der fortalte mig, at han accepterede min beslutning. Okay, men vi skal væk med det samme. De første par dage bliver rigtig barske. Vi har ikke tid til hvil. Han tog mine hænder i hans og kiggede mig dybt i øjnene. Du skal forblive stærk og fortsætte, lige meget hvad. Jeg nikkede, og sammen gik vi tilbage. Escape, kapitel 9. På farten. De første par dage var nok de værste. Det eneste, der holdt mig gående, var drømmen om den bedre verden, hvor folk ville acceptere en for, hvem man var, trods ens små naturlige fejl. Min ømme krop ønskede inderligt at stoppe op og hvile, men mit hjerte var stædigt og stærkt. Jeg havde efterhånden vendet mig til den konstante smerte. De nye vilde omgivelser havde jeg dog ikke vendet mig til. Jeg var konstant på tåspidserne for at holde øje med det uventede. Men det lykkedes mig aldrig, og jeg blev forskrækket over de mindste ting. Det var en hård og krævende opgave at stille sig selv, hvilket bare gjorde mig mere træt. De eneste tidspunkter, hvor vi holdt pause, var når vi spiste, skulle på toilet eller sov. Jeg havde undervurderet hans levemåde. Hans viljestyrke til at fortsætte, selvom alt bare gik imod en. Dagene havde det med at smelte sammen. Men cirka lidt efter en uge, fandt vi frem til en forladt parkeringskælder. Aiden kendte stedet. Han vidste, der var en skjult indgang bag en træplade i form af et hul, der var hakket ind i væggen. Det meste af rejsen havde foregået i tavshed, men endelig sagde han, hvad jeg ønskede at høre. Her kan vi hvile. Man kunne se på ham, at han også var træt. Her er der ofte mange fejlfødte, der søger ly. Nogle længere end andre. Han førte mig igennem en lang korridor og ind i et mellemstort åbent rum, hvor både loft, gulv og væggene var lavet af beton. Der sad et par mennesker i en cirkel om en tynd med ild i og varmede sig. De bar alle sammen slidt og laset tøj, der ikke så ud til nogensinde at være blevet vasket. De fleste så heller ikke ud til at være blevet vasket i lang tid. Det var et frastødende og skræmmende syn til at starte med. Det hele var en smule surrealistisk, som noget man kun så i film. Men som en af dem hilste på Aiden, kunne jeg pludselig se dem som venlige mennesker. Vi satte os hen sammen med dem på papkasser, der lå udfoldet på jorden. Jeg tog et hurtigt kig på alle deres ansigter. På lang afstand så de alle gamle ud, men herfra kunne man se, at de kun var børn og teenager, ligesom Aiden og mig. Det her er Cassie. De kiggede alle på mig, og trods deres hårde udseende virkede de alle venlige og imødekommende. De smilede, og der var glæde i deres øjne. Ikke noget med først at skulle tjekke mit udseende for at se, om jeg var køn nok til at være sammen med. Ikke noget med først at spørge ind til min skolegang for at tjekke, om jeg var klog nok. Her modtog de en, uden at man skulle overbevise dem om, at man var god nok. Velkommen til, sagde en pige til højre for mig. Hun var iført en stor vinterjakke og strikhue. Hendes brune hår sad ulet, og hendes hud var mudret til, men hendes øjne skinnede kraftigt igennem skidtet. De havde hver sin farve, brun og blå. Det så ret mystisk ud, men det generede mig ikke. Jeg synes bare, hun var smuk på en unik måde. Alle jeg kendte lignede efterhånden hinanden. Vi har et par boller tilbage. Det var egentlig meningen, vi skulle spise dem i morgen, men jeg tror, I har mere brug for dem, sagde pigen, mens hun fiskede et par boller op af en rygsæk. Jeg stirrede uforstående på hende, mens hun overrakte mig en. Mange tak, fik jeg mumlet mig frem til. Jeg kunne ikke forstå det. De kæmper alle sammen om overlevelse, men alligevel giver de bare deres mad væk til en, som de lige har mødt. Til en, som endda ikke selv ville have svært ved at få mad. De spurgte ikke engang ind til, hvem jeg var eller hvor jeg kom fra. De perfekte ville aldrig gøre sådan noget. Vi må holde sammen, ikke? Jeg forsøgte at smile, men jeg kunne ikke lade være med at få skyldfølelse. Jeg var ikke en af dem. Jeg var bare en bedrager, der forsøgte at leve som dem, bare så jeg kunne få det frie liv, som de havde. Jeg ville ikke spise deres mad. Måske det eneste mad, de fik i flere dage. Jeg måtte give noget igen. Jeg har masser af penge. Jeg køber noget til dem, som tak for at fodre mig og give mig husly. For at være så venlig og bare tage mig, som jeg er. Tak for det hele. Escape, kapitel 10, mistænksom.
Månens lys lå langs betongulvet, og ildens få gløder varmede og lyste stadig. Jeg havde besluttet mig for, at det skulle være en overraskelse, selv for Aiden, så jeg holdt mig vågen, mens de andre faldt i søvn, så jeg kunne liste ubemærket væk derfra. Et par få rørte på sig, da jeg rejste mig, men ellers gik det upåklageligt. Den kolde, friske luft samt det gullige skær fra gadelygterne fik det hele til at virke en smule surrealistisk. Alt havde været en smule surrealistisk på det sidste, men jeg måtte hellere vende mig til de nye omgivelser. Jeg havde trods alt selv valgt dem. Et lille stykke derfra lå en benzintank. Der var ingen andre mennesker end kassedamen. Ingen til at finde mig mistænksom. En klokke klingede, som jeg åbnede døren. Kassedamen gav mig et mistænksomt blik, da jeg trådte ind. Jeg sendte et venligt smil tilbage til hende for at fjerne hendes mistænksomhed. Men det lykkedes ikke. Hun fulgte mig med øjnene, som jeg gik hen og hentede nogle pakker brød og pålæg og lagde dem på skranken. Hun fjernede ikke sit undersøgende blik, mens hun scannede varerne. Hendes blik gjorde mig nervøs, men jeg gjorde alt for at skjule det. Jeg rakte hende min arm. Alle os perfekte havde fået en chip skudt ind i vores arme, som man kunne bruge som ID og kreditkort. Hun scannede den, og jeg pakkede mine varer sammen og forlod butikken. Jeg havde en utrolig trang til at kigge tilbage for at tjekke, om hun stadig kiggede på mig. Men for ikke at virke mistænksom, lod jeg være. Gløderne levede stadig i den gamle tønde, da jeg kom tilbage. Jeg gik forsigtigt hen imod Aiden, da jeg så, han var vågen. Hans ansigt lå i mørke, så det kunne intet fortælle. Men det kunne hans stemme. Cassie. Den var advarende og skræmt. Først derefter lagde jeg mærke til, at de andre også var vågen. Men de kiggede i en anden retning. Jeg fulgte deres blik hen til et syn, der nær havde givet mig et hjertestop. En mand klædt i en hvid kutte og en hvid følelseskold maske stod helt stille og stirrede på dem. Hans rene udseende fik ham til at virke helt malplaceret i de beskidte omgivelser. Først forstod jeg ikke, men derefter var det som om jeg fik et lyn af adrenalin gennem min krop. Det var en hvid vogter. Ikke et sekund overvejede jeg at flygte. Jeg gav mig det samme slip på varerne og løb direkte hen i Aidens arme, som var jeg et skjold, der kunne beskytte ham imod alt ondt. Han tog sin arme omkring mig, og i et kort øjeblik var det som om alt ondt var væk. Men så hørte jeg flere skridt bagfra. Jeg vendte mig, så jeg kunne kigge tilbage. 5 hvide vogtere stod nu foran os. De gik langsomt og fredeligt imod os. Kuldegysninger løb ned ad min ryg, og mit hjerteslag gik hurtigere og hurtigere. De stillede sig foran os og bare ventede på et træk. Jeg overvejede i et kort øjeblik at gå til modangreb på dem, men jeg ville aldrig vinde. I lang tid forholdt vi os stille alle sammen, som var tiden gået i stå. Det eneste, der modbeviste det, var de hurtigere skræmte vejrtrækninger. Men så skete der noget. Pigen fra i går gjorde endelig noget. Hun satte i løb, men som velsmurte maskiner løb 2 af de hvide vogtere efter hende, mens de andre blev stående helt stille, som om intet var hent. Jeg havde svært ved at se, hvad der foregik, men jeg kunne høre skrig, slag og spark, og til sidst et skud. Der frøs mit blod til is. Det her var virkelig slutningen på det hele. Vi skulle dø. Jeg klemte mig endnu tættere ind til Aiden. Jeg ville tilbringe mine sidste minutter i hans arme, ingen andre steder. Men sådan skulle det ikke være. En af de hvide vogtere tog mig om livet og trak mig bort. Jeg vred mig, sparkede, skreg, forsøgte at bide. Jeg gjorde alt, hvad jeg overhovedet kunne for at komme fri. Jeg havde nær kræsset Aiden til blodet langs hans arme i mit forsøg på at holde fast, mens han blev trykket den anden vej. Kaos herskede omkring mig. Skrig og skud fyldte den kolde natteluft. Jeg nåede lige at se Aiden blive slæbt væk af en af vogterne. Død eller levende ved jeg ikke. Synet fik mig til at knække fuldstændig sammen. Et vandfald af tårer løb langs mine kinder. Skrigene var fulde af modløshed. Min krop kunne ikke bære mere. Jeg blev helt hysterisk. Jeg forsøgte ivrigt at slippe fri, men det var umuligt. Jeg var fanget af de hvide vogtere. Men hvor de førte mig hen, vidste jeg ikke. Escape, kapitel 11. Det hvide rum. Jeg sad og stirrede stift ind i den hvide væg. Tårerne var endelig stoppet, men mine kinder var stadig fugtige. Tiden var for alvor gået i stå, og det samme var mit hjerte. Det var som om alle følelser havde forladt min krop. Og den nu bare sad tilbage helt tom på den hvide seng i det hvide rum.
De hvide vogtere havde ført mig hen til den bygning med lange lyse gange og massevis af døre. Jeg havde ingen idé om, hvor jeg befandt mig, andet end at jeg sad i dette hvide rum, hvor alt var hvidt. Sengen, skabet, kommoden og stolen. Der var umenneskeligt rent og lyst. Det var surrealistisk, som om jeg var i himlen. Jeg ved ikke, hvor længe jeg sad der. Der var intet ur eller vindue, som kunne afsløre tiden. Døren åbnede sig, og ind kom en kvinde. Hun havde blondt hår, sat op i en stram hestehale. Hendes ansigtstræk var fine og elegante. Hendes blå øjne samt hendes smil viste venlighed. Hun satte sig på huk ved siden af mig. Velkommen, Cassandra. Du er på centret for reinkarnation, det vil sige genfødsel. Ser du, Cassandra? Hun tog en dyb indånding, før hun fortsatte. Du har nemlig gjort noget forkert, men vi tror på tilgivelse og forandring. Hun talte blidt og langsomt til mig, som om jeg var et fatsvagt barn. Vi ved godt, at fejlene kan være manipulerende. Du behøver ikke at skamme dig. Vi lægger fortiden bag os for nu og ser fremad. Du kan stadig nå at gøre det rigtige. Med de ord kom vreden tilbage i min krop. Jeg rettede mit blik fuld af had og vrede imod hende. Min puls steg lige så langsomt, som vreden boblede op og blev kraftigere. Hvordan kunne hun sige sådan noget? Hun aner jo ikke, hvad hun taler om. Er den perfekte verden virkelig så perfekt, som de påstår? Alverdens mennesker går ned med stress, får spiseforstyrrelser, eller dræber deres krop ved at æde alle mulige piller, eller får lavet plastikkirurgi. Bare så de kan gå rundt og se perfekte ud udefra, mens de i virkeligheden nok går rundt i smerte eller sorg. Verden er blevet så overfladisk, at det er til at brække sig over. Men fejlene, de accepterer bare hinanden, uden først lige at skulle analysere vedkommende. De deles og hjælper hinanden igennem den kamp, de har for at overleve. De er venlige og høflige. Og det skulle være forkert, fordi de lige ser en lille smule anderledes ud end os. Det er jo vanvid. Vreden nåede sit bristepunkt. Jeg væltede hende bagover, mens jeg tog fat om halsen på hende og begyndte at klemme til. Hun lå panisk på gulvet med store øjne, mens hun kæmpede for at få luft. Lyset var ved at forsvinde fra damens øjne, da døren blev sparket ind, og fire mænd i samme hvide uniform som damen kom ind og rev mig væk. Jeg begyndte at skrige og sparke, men til ingen nytte. De stak mig med en nål. Hurtigt efter forsvandt alle mine kræfter. Jeg lå og så nyttesløs på, som de tog min fingeraftryk, scannede min chip og klippede en lille hårtot af, som de kunne bruge til DNA. Jeg ville nu for evigt være mærket som en forræder. Uren, men stadig perfekt. Jeg havde stadig det perfekte udseende og DNA. Men hvad nyttede det os? Jeg havde ingen grund til at leve i sådan en verden som den her. Jeg er fanget og tvunget til tortur indtil den dag, hvor jeg dør. Escape, kapitel 12. Fortvivlelse. Jeg var efterhånden blevet så vant til at stige ind i hvide vægge og opdigte Aidens ansigt foran mit. Forestil, hvordan han ville sparke døren ind og befri mig fra det her helvede. Det skete bare aldrig. Timer blev til dage. Dage blev til uger. Og uger? Ja, dem ved jeg ikke, hvor mange af der er gået. Jeg har ingen tidssans længere. Alt jeg havde var uendeligt tårer løbende ned af mine kinder, og så stærk en fortvivlelse, at intet andet kunne føle. Vreden var for længst også forsvundet. Den havde domineret i mange uger, men ikke mere. Jeg havde ikke mere stemme til at skrige. Min krop var stadig øm efter at have kæmpet imod deres endeløse prædiken om hvor forkert det jeg havde gjort var, men det var tilgiveligt. Det var jo ikke min skyld. Det var fejlene, der havde manipuleret mig til at hjælpe dem. Jeg kunne nå at vende tilbage. Tilbage til det perfekte, hvor ingen alligevel var perfekte, men gode nok til at skjule det og ihærdige nok til at forsøge på at være det. Jeg vil ikke tilbage dertil. Jeg er træt af at høre deres elendige forsøg på at hjernevaske mig. Jeg er træt af at græde. Træt af at håbe. Træt af at kæmpe. Jeg kan ikke mere. Jeg lod vandet rende, som jeg lagde mig i badekarret. Det forbløffede mig stadig, at jeg kunne få dem overtalt til at lade mig bade. Vandet var isende koldt og frøs mit blod til is. Jeg fiskede barberskraberen frem og studerede den i et kort øjeblik. Det var virkelig nu. Jeg lukkede øjnene og tog en dyb indånding.
Selvom jeg var sikker på min beslutning, var det ikke nogen nem handling. Jeg trak bladet og håndtaget. En underlig ro kom i mig. Jeg sank en gang. Lad mig få det overstået. Jeg satte bladet ved håndledet. Jeg beroligede mig selv ved at gentage. Intet er mere smertefuldt end den smerte, jeg allerede sad i. Det kunne umuligt blive værre. Men alligevel var jeg nødt til at lukke øjnene ved første kot. Smerte var overraskende beroligende. En lille smule blod dukkede op ved hudens overflade, men det var ingenting. Jeg måtte skære dybere. Jeg vendte bladet lodret langs min venstre arm, tog en dyb beslutsom indånding og skar hele vejen op til min albue. Smerten var intens, og det kolde vand gjorde det kun værre. Det var som 1000 små pigge stak ind i min krop. Blodet piblede frem og begyndte at løbe ned langs min arm og farvede vandet. Jeg skar mig langs den ene side af bækken. Min krop blev langsomt koldere og koldere. Det føltes som om jeg var ved at blive forvandlet om til en isskulptur, men alligevel fortsatte jeg og skar på den anden side af bækken. Blodet flød utrolig smukt i det levende vand. Jeg var som tryllebundet af det flydende røde væske, der flød rundt, og lige så stille farvede alting rødt. Min krop gik i protest efter noget tid. Jeg vidste, at det nu var tid. Jeg lod bladet falde ned i vandet, derefter min arm. Det var en lammende smerte, men jeg havde ingen behov for at skrige. Jeg forsøgte til gengæld at nyde smerten, da det ville være det sidste, jeg nogensinde ville komme til at opleve. Det her var sådan, det hele ville ende. Langt væk fra alt, jeg overhovedet havde kær. Der sad jeg, med lukkede øjne og lyttede til det løbende vand, og bare ventede på, at det ville ende.